sidder i bussen tilbage mod hotellet efter første semifinal. Hvordan har I det? Har det godt? Vi har det sgu rigtig godt. Det havde været en trist en at skulle hjem og pakke nu, hva'? Men nu har vi et par dage mere her i fantastiske Oslo. Oslo. Jeg lovede min far at sige Oslo. Stop med det der Oslo. Du er ikke fra Aarhus. Du er jo lidt fra Aarhus. Jeg er fra Aarhus, men det hedder Oslo. Mm, det gør det også. Oslo. Det er 5 timer siden, vi stod foran arenaen, og I skulle ind og sminkes og være på. Og hvordan har de været de der 5 timer? Det må være nogle følelser, I har været igennem. Jamen, man kommer hele registret igennem, ikke, når man står derinde. Og man kan sige, da vi sad til sidst i Green Room, og der var én plads tilbage i finalen, der troede jeg simpelthen, jeg skulle besvime. Altså, der tænkte jeg turde ikke kigge på skærmen. Jeg tænkte, hvis ikke Dannebrog kommer op nu, så ved jeg simpelthen ikke, hvad jeg gør. Det kan ikke passe. Thomas han prøvede sådan at berolige mig og sige, nej, tag det nu roligt, altså. Jeg turde slet ikke kigge. Jeg lukkede bare øjnene, og så kunne jeg lige pludselig høre de andre skreje, og så var vi gået videre. Hvor sikker var du, Thomas? Nej, jeg må indrømme, at jeg begyndte også at tvivle der, for Sverige havde jo en fin sang, synes jeg. Der er jo selvfølgelig nogen, der siger, at hun synger som kokken fra Mobbetjov eller noget. Har du set den flotte måne, der i dag? Kan man se den? Tror du, det er et godt tegn? Det tror jeg. Men jeg synes nu, at det var en fin sang, og jeg må da indrømme, at jeg blev lidt urolig der til allersidst. Og hvis der var kommet et gult og blåt kort op der. Så havde du flyttet til Sibirien, var det, du sagde? Det tror jeg. Så skulle jeg nok ikke... Så er jeg flyttet til Sverige, tror jeg. Og så var det ind til pressemøde og til udtrækning, og det blev nummer 25. Ja. Er det et heldigt nummer? Det er det for Christina jo, fordi... Så kan jeg sove længe, så kan jeg få lidt perler i aften, ikke? Og sove lidt længere i morgen. Ja, det er jo noget med, så kan vi starte prøvene lidt senere. Vi har været nummer 4 hele ugen, og der skal man tidligt op. Nu er der plads til begejstring, plads til et lille glas champagne, og så i ting. Ja, vi skal jo også være friske i morgen under anden stand. Ja. Nå, hvordan skal I fejre det så? Jamen altså, min kæreste og Thomas' familie, de sidder hjemme på hotellet nu, så dem glæder vi os rigtig meget til at se. Og så skal vi i hvert fald fejre sammen med dem, og vi skal også fejre sammen med vores kor. De er også hjemme på hotellet nu, og pladeselskab og alle de andre. Så nu er vi på vej her. Resten er også fra delegationen, og så tror jeg bare, at vi skal fejre. Giv den en ordentlig en over nakken, alle sammen. Ja. Har I snakket med... Har du snakket med din kæreste nu? Og har du snakket med familien, Thomas? Hvad siger de? Ja, vi har skrevet lidt sms'er, men vi har ikke talt sammen endnu. Vi kommer jo lige fra pressemødet, så jeg har ikke rigtig snakket med nogen endnu. Og jeg har lige talt med min kæreste i telefonen. Og han... Jeg tror jo, der er jo en med fra Rumænien, du snakker med. Nej. Nå. Nå, undskyld. Jeg synes bare, du sagde, at vi ses snart, skatter. Nej, det var ikke ham. Nå, okay. Nej. Nå. Nej. Ja, ja, undskyld. Spøjse side. Tilbage til studiet. Nej, jeg lige snakket med ham, og han, som han sagde, at han var ved at skide bukserne. Det tror jeg, at hele Danmark var, men det gik, som det skulle, det og det gik, det. Som I sagde. Ja. Det gik, som Thomas han sagde. Jeg sagde til ham, efter han havde sagt det der, så sagde jeg, Thomas, det er godt nok kægt at sige sådan, men... Det kan også godt lyde lidt kægt, men det er jo altså noget med, at de ved jo godt, hvad for nogle lande der er, og det er altså bare bedre tv, hvis man gemmer favoritterne til sidst. Det er så... Det har vi så udover nu i finalen, der kan man jo følge resultaterne lidt mere, og det kan godt vise sig at blive en større gyser end det her, det må vi jo se. Men nu kan vi lige starte med at fejre det fantastiske resultat her i videre, og jeg tror godt, jeg kan sige tillykke på vejen af alle dem, der følger med dig. Tusind tak, og jeg vil gerne lige sige til sidst, tak for opbakningen hjemmefra. Jeg ved ikke, om vi fik sagt det tidligere, men vi har fået en masse e-mails. I løbet af de sidste par dage fra
fra alle mulige folk, som har ønsket os held og lykke med i aften, og det har varmet rigtig godt, at der er så mange derhjemme, der tænker på os, så tak for det. Det betyder utrolig meget for os, og vi vil gøre alt, hvad vi kan for at vinde det her, og så ses vi jo. Så ses vi i København, ikke? Ja.